action. God dag igen. Velkommen til Morko TV. Ja, det er blevet rigtig sent aften nu. Klokken er 20:10. Jeg har lige brugt en times tid. Ja, for først det går virkelig lidt åndssvagt, jeg vader rundt i min lejlighed. Men hvad, så skulle jeg så bare stå sådan stille? Ja, jeg trænger til at bevæge mig, så det ved jeg ikke. Måske jeg skulle finde mig et sted at sidde. Ja, det ved jeg ikke. Jeg prøver at sidde her. Her, vi kan filme lidt her. Nå, med en lampe i baggrunden her. Ja, men jeg har lige brugt en time på at svare på kommentar. Jeg svarer gerne på jeres kommentarer, det gør jeg. Selvfølgelig gør jeg det. Og jeg først for et par dage siden, jeg har fundet ud af, at jeg kan gå ind på min YouTube, og så er der noget, der hedder fællesskab, og så er der noget, der hedder kommentar. Og så kan jeg se alle kommentarerne, de kommer op i tidsmæssige rækkefølge. Og så er det hurtigt at lige scrolle ned, og så svare dem, som man nu lige har lyst til at svare. Ja, men før tiden gik jeg jo simpelthen ind på hver min video, fordi jeg får nogle e-mail, når der er nogen, der svarer, men ikke på alle. Men jeg har fået så mange tusind subscribers, så de der svar-e-mail, de drukner jo altså i det e-mail-besked. Jeg får en e-mail hver gang en, der subscriber. Så når der er flere tusind, der subscriber, så har jeg jo flere tusind e-mail. Så jeg kigger ikke rigtig på de, der bruger jeg ikke mere de e-mail. Fordi jeg ser jo de kommentarer. Ja, nu er jeg så kedelig at sidde her. Altså, det er derfor, jeg bevæger mig lidt rundt, fordi jeg synes, at det er kedeligt at sidde her. Ja. Men det er meget nemmere nu. Nu svarer jeg jo e-mailene systematisk, og så plejer jeg lige at gå sådan 24 timer tilbage. Og der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange kommentarer, jeg ikke har svaret på, fordi det har også været før tiden da. Og det beklager jeg meget. Men jeg kunne selvfølgelig også lave sådan en video i gang imellem spørg Monko TV eller et eller andet, hvor folk har spurgt mig om noget, de har fået svar, som de vil have svar på. Du kunne selvfølgelig lave sådan en video. Spørg Monko TV. Spørg Monko. Ja, det kunne være det ikke for at være konkurrent til Spørg Kasper. Ja, men man kunne lave sådan en video, der hedder Spørg Monko. Hvis man havde noget, man har spurgt mig om, jeg ikke har svaret på. Så det vil jeg da gøre, men det bliver ikke sådan lige i aften. Ja, jeg har set, der er mange, der... Jeg snakker mange med penge, det gør jeg, det er klart, fordi jeg er jo skide sur over, og jeg har alle de der lån, og jeg har alle de afdrag. Men det er ikke sådan, jeg ryger ikke cigaretter, jeg drikker ikke alkohol, jeg drikker ikke kaffe, jeg bruger næsten ingen penge i min hverdag. Så jeg er faktisk okay, jeg mangler altså ikke noget, jeg er altså boldfed, jeg er næsten 130 kilo, så jeg er altså ikke stor, jeg dør altså ikke lige sult. Og jeg har altså mad, jeg er altså okay, så jeg har altså rugbrød og det her. Det er rimelig mad, der er masser af dage. Jeg har lige været hjemme også og købt bacon og forsvaret og alt muligt. Og... Så jeg dør altså ikke ved at sult. Nej, jeg er okay, selvom jeg er lav med penge. Det er selvfølgelig ikke sjovt, og det er ikke bare et måned, det er måned efter måned efter måned. Men der sker faktisk noget lyspunkt nu, da jeg mange har en lån med... jeg tror lige, at jeg tager glas mælk her. Men jeg står i underbukser og har sådan en for kort t-shirt på. Ja, men det er heller ikke min mælkeglas det her, men det er fordi jeg er ved at være træt. Og jeg begynder at hælde cola op i mit mælkeglas og så omvendt. Ja. Altså, jeg er okay. Jeg har ikke rigtig nogen penge, nej, det har jeg ikke, men jeg har også betalt min regning, og jeg mangler ikke noget. Og om 20 dage kommer der nogle flere penge, og så betaler min regninger igen. Og i næste måned, jeg har ikke elregning,
næste morgen. Jeg havde en elregning på 780. Og jeg havde for næsten 800 kroner. Jeg har stadig opskrevet en masse forskellige almennyttige boligselskaber. Der havde jeg 4 opskrivninger. Det var cirka 800 kroner. Så det var 1500 kroner ekstra. Og de penge har jeg altså ikke til september. Skal jeg jo ikke betale elregning næste 2 måneder. Og jeg skal heller ikke betale de der boligopskrivninger. Skal jeg ikke betale et helt år. Så nej. Jeg planlægger ikke at lave noget GoFundMe og lave, ja, nu skal jeg vaske mit glas af. Ja, jeg er faktisk ved at være træt. Jeg har optaget, jeg har været rigtig. Sidste mange uger har været super varme. Jeg har haft så varmt i 100 dage. Ja, jeg har jo glædet mig til det her i slutningen af april, og nu skulle det blive forår, og jeg skulle ud og gå nogle lange ture, og det skulle blive lunt til 15 grader, og så skiftede det jo lige fra 10 grader til 30 grader på en dag, og sådan holdt sig på, ja, 30 grader i 100 dage. Så min lejlighed har kogt og varme helt op til 34 grader, og næsten 30 grader hver dag i 100 dage, så jeg har altså lidt træt nu. Og jeg trænger egentlig bare til noget kulde, jeg trænger til noget ro. Så jeg spekulerer ikke så meget over, at jeg ikke har så mange penge nu. Det gør jeg ikke, fordi jeg mangler ikke noget. Så jeg kan se mange på min YouTube, de gjorde forslag, at jeg skal livestream for at donere penge, eller lave GoFundMe eller et eller andet der. Men altså for at sige, selvfølgelig mangler jeg penge. Det gør jeg selvfølgelig, mangler jeg, når jeg har alle de der glemte. Det er ikke sådan, jeg mangler ikke penge til mad. Det gør jeg ikke. Jeg har mad og alt muligt. Så jeg står ikke i et eller andet nødsituation. Men jeg skal nok i dag, når hvis det hele går galt for mig, så skal jeg nok lave en video. Og spørge, om der er nogen, der vil være søde og kigge forbi med en nettopose med noget mad og rugbrød og leverpostej og sådan noget der. Så det vil jeg gøre, men det står jeg ikke lige i den situation nu. Jeg er sådan lidt, jeg er vant til at bo og leve alene. Så ja, altså jeg kan godt sidde 20 dage nu og æde havregryn og rugbrød. Det har jeg altså gjort før, og det har jeg gjort også som ung mange gange. Altså det er, jeg spiser bare det, der er i skabet. Altså det er sådan meget nemt med det. Så æder jeg bare det, der er skabet, som der er nu. Og jeg har masser af popcorn. Jeg har også 4 poser popcorn, så jeg kan også leve af, jeg kunne leve popcorn resten af måneden. Der er masser af ris. Der er altså også mad til næste måned også noget, men det er klart. Men jeg kan ikke fortsætte måned efter måned efter måned, hvor jeg kører helt på pumperne med penge, fordi til sidst går det jo helt galt, så lamperne går i styk, og det hele falder fra hinanden. Ja, jeg har optaget sygt meget video i dag, og min stemme er også træt, fordi jeg har optaget så meget på engelsk. Jeg ævler jo helt vildt. Jeg sidder altså og snakker rigtig mange timer, når jeg optager på engelsk video. Jeg sidder og snakker 15-20 timer. Så min stemme er træt, jeg er træt, og jeg har haft det varmt i 100 dage. Ja, men jeg vil sige til jer alle, jeg er super glad for så mange subscriber, som jeg har fået. Men det kan godt være, at jeg udtrykker sådan helt op, fordi jeg har altså en masse problemer, der jeg går over. Ikke problemer. Ja, det er som mit liv er lige nu. Alle mine afdrag lån, og det har været varme, og det er ikke mere end 2 dage siden, der har været 34 grader varmt her, så jeg er overhovedet ikke kommet ovenpå på nogen som helst måde. Nu er min sommer gået, og jeg har hverken været på stranden, jeg har ikke været ude at rejse, jeg har ikke været på café. Jeg har ikke engang været en eneste tur på bakken, jeg har ikke været en skidt sted. Jeg har været stadig få gange. Og den ene gang tabte jeg min pung med nøgler og hele lortet. Det har jeg også på video. Det var sådan set min sommerferie, at gå ned i en skov og tage min pung. Jeg har ikke haft nogen særlig god sommer. Jeg har faktisk rigtig usagt, jeg har haft en dårlig sommer, må man sige. Og det er sgu ikke, der er ikke noget at gøre noget ved. Det er bare som det er nu. Og det er ikke fordi, og ja, sådan er det bare.
Og det laver jeg med. Ved du hvad, nu vil jeg bare uploade den her video. Ja. Men god fredag og god weekend til jer. Ved du hvad, jeg har optaget sygt meget video i dag, så jeg tror bare lige, vi stopper der. Og kort.